Det er en stor dag for os i dag. Vi har kick-off på en mega stor investering her i Johnson Controls, fabrikken i Holme, hvor vi laver varmepumper. Vi investerer et trecifret millionbeløb, dels til et testcenter, så vi kan teste vores varmepumper, og dels til en stor opgradering af vores fabrik, så vi får en fremtidssikret moderne fabrik. Vi er en global virksomhed, og vi investerer i hele verden. Den her meget store investering i Aarhus, det skyldes de kompetencer, der er her i lokalområdet. Dels er der mange virksomheder, som arbejder inden for grøn energi. Der er mange medarbejdere, der er uddannelsesinstitutioner, hvor vi skal ud og tiltrække nogle rigtig dygtige medarbejdere fremover. Så hele det kompetencecenter Aarhus det er simpelthen grunden til, at vi investerer i Aarhus. Isoleret set bliver der lavet en kæmpe investering i Aarhus fra Johnson Controls side. Mere end 100 arbejdspladser, der bliver skabt frem mod 2025. Men det taler jo ind i en fortælling om, at Aarhus er et omdrejningspunkt, når det handler om varmepumpeteknologi, og når det handler om at lave investeringer i den grønne omstilling. Så det, at vi som by og som land går forrest i den grønne omstilling, det bliver nu helt konkret omsat til arbejdspladser, til investeringer i udviklingen af nye produkter, der yderligere kan skubbe på den grønne omstilling. Så det er en god dag for Aarhus, det er en god dag for Johnson Controls, og det er ikke mindst en god dag for vores klima.